fjolle? Hå? Er du en lille fjolle? Du er en lille fjolle. Den går helt i mokken. Hvor hårdt hen? Hvor hårdt hen? Hvor er næsen? Hvor er næsen? Se, kom bare lige så. Det var en godt fat. Det var for højt. Ej, jeg kan godt lide det, var mor. Det er godt. Det er godt, vi skal have ham. Nu er han frisk. Lappehøns. Nu er han så nok. Det var dejligt. Var det dejligt?